Velkommen til syvende video om reaktionskinetik i den her kemi A-serie. I dag skal vi se på 0. ordens reaktioner, hvordan at vi kan starte med en definition af deres hastighedsudtryk og forhåbentlig komme frem til funktionsudtryk, som vi kan bruge til at afgøre, om en reaktion rent faktisk er af 0. orden eller ikke er af 0. orden. Så kigger vi også på nogle grafiske fremstillinger af det og et eksempel, hvor vi gør det. Men vi starter der, hvor vi slap sidst, nemlig at der havde vi kigget på hastighedsbestemmende trin, hvordan de kunne forstemples, sådan at man kunne bestemme nogle hastighedsudtryk. Det, der bare var problemet med det, det var, at det var en god pædagogisk opgave, men det var ikke en særlig praktisk opgave, fordi det foregår sådan set omvendt i de fleste tilfælde. Altså ved, at vi bestemmer reaktionsordner og hastighedskonstanter først, og det gør vi ved at undersøge alle de mulige ordner, som et forsøg kan have rent eksperimentelt. Så det vi dybest set vil gøre nu, det er at kigge på en tilfældig reaktion, som jeg her bare har kaldt noget med A og B og C, der bliver til D og E, og det kunne selvfølgelig være alt muligt. Og til en sådan reaktion, der vil man kunne opskrive et hastighedsudtryk, som gælder for reaktionen, som indeholder en hastighedskonstant, og så indeholder det ligesom reaktanternes koncentrationer, opløftet i en eller anden orden x, y, z. Og... Når vi vil undersøge de her ordner, så vil man typisk gøre det på den måde, at man undersøger dem en af gangen. Så lad os sige, at vi undersøger A nu. Og øh, vi kan undersøge den, hvis vi sørger for at holde alle de andre reaktanters koncentrationer konstante. Det er selvfølgelig en umulig praktisk opgave, fordi når A bliver omdannet til D og E, så bliver der også brugt noget af B og C. Men det man kan gøre rent praktisk, det er, at man kan arbejde med meget, meget højere koncentrationer af B og C, sådan at de forandres meget, meget lidt i forhold til, hvor meget A forandres. Og hvis man gør det på den måde, så får man altså en undersøgelse, der kun er baseret på A's koncentrationer, og dermed den orden, som A den har. Og det vi vil gøre nu, det er at kigge specifikt på, hvad sker der, hvis A er af 0. orden. Fordi hvis A er af 0. orden, så bliver det her hastighedsudtryk, sådan rent generelt jo, skåret en del ned, fordi den her b og c i y og x'ene, det var vi jo lige blevet enige om, og det holdt vi konstant, så det bliver konstant for vores undersøgelse, og den her a, som så bliver opløftet i 0, det svarer jo til 1, at opløftet i 0 giver altid 1, så det vil sige, at det vi ender med, det er i virkeligheden bare, at vores hastighedsudtryk, det bare er lige med en eller anden hastighedskonstant, som her er kaldt k mærke, for lige at understrege, at det k vi har her, er jo ligesom, sammen med konstant udtryk her, blev absorberet i den her K-mærke. Og det er selvfølgelig sådan, at hvis A er den eneste reaktant i ens reaktion, så vil vi K og K-mærke være det samme. Så nu har vi altså fået et hastighedsudtryk på plads, der gælder specifikt for 0. ordens reaktioner, og vi har jo allerede også en definition af, hvad hastigheden egentlig er. Det er, hvor hurtigt at A ligesom bliver opbrugt i forhold til tiden. Men øh, ingen af de her hastighedsudtryk, om man vil, indeholder noget, som er særlig målbart. Hastigheden kan man ikke decideret at måle, øh, når man laver forsøg. Men hvad man kan måle, det er typisk, at vi kan finde en måde at måle koncentrationen af det stof, vi undersøger på. Øh, og vi kan typisk også måle tiden. Det er rimelig nemt. Så vi vil gerne prøve at transformere det her til noget, der indeholder koncentrationen af og tiden. Og til det, der skal vi bruge lidt matematik. Så lad os lige starte med at kombinere de her to tryk, Sådan så vi får, at. Øh, differentialkoefficienten med hensyn til as koncentration over tiden, det er den her minus k-mærke. Og hvis vi gerne vil hen til at bestemme A og T, så kunne det være smart måske at integrere det her udtryk på begge sider. Således her. Så vi sætter integrationstegn ind med hensyn til tiden på begge sider. Højre siden her er rimelig straight. Jeg har sat minustegnet ud foran integrationstegnet. Og herovre på venstre siden, der har jeg lige skrevet et tal bare for at minde os om, at vi ligesom har en gange den her øh, øh, differentialkoefficient, Og øh, når vi så har det skrevet op, så vil vi lave et lille trick. Vi vil nemlig se, at øh, differentialkoefficienten her, øh, som jo umiddelbart er opskrevet som brøk, er sådan set ikke en rigtig brøk. Men øh, det viser sig, at hvis man behandler den som om den var en brøk, så giver det sådan set de samme resultater, bare med nogle, øh, man kan sige, man springer en del matematiske trin over. Så det vil vi lige gøre kort, og så vil vi bemærke, at der står dt her nede i øh, nævnaren, og at der står også dt her, så de to kan gå ud med hinanden. Hvis man vil have den matematiske forklaring, så kan man spørge sin matematiklærer om, hvorfor det er legit at gøre sådan, eller måske rettere hvorfor det ikke er legit, men giver det samme. Så hvis vi gør det, så ender vi med sådan to integraler, et på venstre og et på højre siden, og. Øhm, så skal vi prøve at overveje, hvad er ligesom grænserne i vores integraler, altså hvad er det, vi integrerer over. Og det kunne være meget opladt at tænke sig, at vi tager tiden, og vi starter ved en eller anden tid 0, og vi integrerer hen til en ukendt tid på et eller andet tidspunkt, som vi ikke ved, hvad er. Og herhen, hvor vi ligesom integrerer med hensyn til koncentrationerne af, så kan man sige, at koncentrationen af, når tiden er 0, det må være sådan startkoncentrationen af, så den vil vi kalde for A0 og så integrerer vi hen til, hvor A har en ukendt værdi. Så fint, lad os integrere de her to. Hvis man integrerer et, som vi jo bare har stående her med hensyn til koncentrationen af A, jamen så får man bare koncentrationen af Og hvis man integrerer sådan en konstant, så får man konstanten gange det, man integrerer med hensyn til, at det var jo her tiden, så det vil sige, at vi får k-mærke gange t herover. Og så kan vi jo indsætte øh, vores grænser, og så får vi her på venstre siden øh, koncentrationen af A minus koncentrationen af 0 Og på højre side der får vi minus k-mærke gange t, og så øh, minus minus, som giver plus, øh, 0. Ja, så skidt med det. Og det her, det begynder nu pludselig at se godt ud, fordi nu har vi jo rent faktisk koncentrationen af A og tiden skal ud her. Så det vil sige, at nu skal vi bare lige isolere den ene Vi isolerer koncentrationen af, så vi ligger i virkeligheden A0 til på begge sider af ligestegnet her. Og så får vi altså udtryk, altså sådan her ud. Så det vil sige, at nu har vi altså et funktionsudtryk, hvor vi kan sammenkæde arbitrær øh, tid med øh, nogle faste værdier for koncentrationen af, hvis den her reaktion er 0. Så nu har vi altså det her funktionsudtryk, som indeholder de ting, vi gerne vil have. Noget, som vi nemt kan måle koncentrationen af og tiden. Og hvis vi så forestiller os, at vi laver forsøg, hvor vi måler tiden og koncentrationen af med sådan samtidig i forhold til hinanden, så må vi kunne få noget data, som vi kan indsætte i den her ligning. Og hvis vi laver flere datapunkter, så vil vi kunne lave noget regression af det her. Og hvilken type funktion er det her så rent matematisk? Hmm, det ligner en lineær funktion, så vi kan lave lineær regression over vores data. Og det bliver altså på den måde, at koncentrationen af A, det kan ligesom svare til y i det lineære udtryk, og tiden kan svare til x i det lineære udtryk. Og så bliver den her minus øh, k mærke konstant, den bliver jo ligesom den her a-konstant, vi har ganget på x i det lineære udtryk. Og b-led her, det bliver ligesom startkoncentrationen af. A. Godt nok. Så lad os lige prøve det. Så hvis man får et eksempel her. Vi har en reaktion, to ammoniakmolekyler kan reagere med hinanden med en platinkatalysator og så danne dinitrogen og de hydrogen. Og der måles data for reaktionen, det er givet rigtig fint her, at reaktionen er 0. ,8 med hensyn til ammoniak. Det skal vi undersøge. Dejligt. Så vi har tiden her, og vi har koncentrationen af ammoniak, som ligesom var vores A i det her tilfælde, så det plotter vi og laver en reaktion af det. Det ser sådan her ud, rigtig nice, fine punkter enheder alle steder. Super godt. Og øh, her der har vi så ligesom ligningen for øh, tendenslinjen, som er sat den her. Og hvad man kan mærke her, det er først og fremmest, at det ligner sørme noget, der er rigtig lignende, fordi R i der er meget, meget tæt på at være en, og man kan også se på datapunkterne, at de ligger ikke sådan systematisk på en eller anden måde over eller under, eller ligner noget, der i virkeligheden er en anden funktion. Så det her det er godt. Så vi kan bruge øh, linjen for tendenslinjen øh, her og indsætte den eller tolke den hen til vores øh, funktionsudtryk. Og hvis vi gør det, så kan vi se, at øh, det grønne her, det bliver jo så øh, minus øh, k, og jeg har bare skrevet k, fordi her der har vi jo faktisk kun én øh, reaktant, så k og k mærker det samme. Og øh, vores startkoncentration af moniak, som det er jo i det her tilfælde det vil altså være det der tal og det stemmer i øvrigt meget godt med sådan hvad startværdien var givet her i de rent faktiske målinger, så modellen og de rent faktiske tal hænger nogenlunde sammen når man kigger på de her værdier så er det også væsentligt at forholde sig til hvad enheder alle de her ting de har for dem skal man jo selvfølgelig opgive, hvis man skal skrive at hastighedskonstanten her den er en eller anden bestemt ting så Hastighedskonstanten her, den kan vi regne ud ved at tænke på, at koncentrationen af den må være målt i molær, mål per liter. Og det er den her startkoncentration i øvrigt også. Tiden, den er her målt i sekunder, det kunne også godt være minutter eller timer eller dage, eller hvor det, hvor det er, men man kan se, at det er sekunder her. Og så kan vi se, at den skal jo ganges på den her hastighedskonstant og give noget, der er molær, så det betyder, at hastighedskonstantens enheder, når det er 0 reaktioner, må være molær per tidsenhed her sekunder. Og så har man altså klaret det. Den ser ud til at være 0. orden. Og i den næste video, der vil vi se på, hvordan man gør tilsvarende, hvis man har første reaktioner. Og ind på hjemmesiden, der kan man selvfølgelig finde noter og quizzer, altså noget. Og videoen her, den var støttet af Novo Notice Fonden, så tak til dem for støtten.